bassen til omkvædet i Joanne. Der skal vi spille et F, og det er den allerførste heroppe, øverst oppe. Så det er et F, og det lyder sådan her. 1, 2, 3. Okay. Så skal vi ned og finde et C. Så kører vi E2 og E ned, ligesom i verset. Og det lyder sådan. Og så skal vi have et G. Det ligger lige ovenover, så der løfter vi bare fingeren op. Det lyder sådan her. Nu skal vi så spille hele noder, og ikke halve noder. Så nu spiller vi sådan her, så den siger 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.